Hej, mit navn er Anna Gabriella Pers, og jeg startede hos Dorte Valbom på den kreative uddannelse juli 2015. Og det har været en stor glæde siden, og også en stor frustration til tider. Men jeg har været enormt glad for, at jeg gjorde det, for det har virkelig ført mig i den retning, som jeg gerne ville. Fordi op i hovedet havde jeg en masse, men det var ligesom svært at få det ud. Jeg er oprindeligt uddannet moderne danser, og har arbejdet som danseunderviser. Og jeg havde en dansedrøm, men den brændte ret hurtigt, da jeg fandt ud af, hvor egentlig svært det er at leve af at være danser. I hvert fald i Danmark, det er ikke særlig så stort land, og så skulle man ud, og det var ustabilt osv. Kunsten er jo også svær at leve af. Men det kom ligesom til mig lidt senere hen. Men da jeg ikke skulle være danser, så fandt jeg ud af, at jeg ville nødt til at gøre noget fornuftigt. Og fulgte ikke hjertet, men tog en pædagoguddannelse. Og tog det 3,5 år, som det nu tager, og arbejdede nogle år med det. Og fandt ud af, at det kunne jeg ikke rigtig finde mig til rette i. Og så tænkte jeg, nej, hvad nu? Det var ligesom om igen. Og så begyndte jeg at male dansere. Jeg har altid tegnet og malet, men det kom ligesom mere, og så fik jeg nogle aftaler, blandt andet med Dansk Danseteater, som jeg malede live, mens de danser. Og udstillede billeder af dem, og var på markeder, og ligesom fik god respons på mine billeder, og tænkte, okay, jeg må gøre noget mere med det her. Det føles rigtig godt at udstille mine billeder, og sådan en dejlig tilfredshedsfølelse, og simpelthen et behov for mig at male, som det er, som at spise og sove, og så videre. Men så stødte jeg på Dorte Valboms kreative uddannelse, Liv og din kunst på nettet, og tænkte, det lyder spændende, men kan det nu være rigtigt? Der var en lille tante Gerda, som hun selv kalder, i mig. Kan man virkelig leve af sin kunst? Klikkede på det her og så, at hun tilbød den her kreative uddannelse, og synes, det lød rigtig spændende. Og savnede virkelig en sparringspartner, og savnede en mentor, og der ligesom kunne guide mig lidt, og en jeg kunne snakke med, når det var rigtig svært. Og en jeg kunne skrive til, og ligesom få hjælp fra. For nogle gange kan det godt være en ensom proces, der med at være mellem sine 4 små vægge og et lærred og tænke, hvad skal der ske med det hele? Så jeg skrev til Dorte og kom på den kreative uddannelse, og har været enormt glad for at starte der, fordi hun har simpelthen været så god, at hun har, jeg ved ikke, hvordan hun har gjort det, men hun har ligesom delt det op, mange af tingene. Jeg kan ikke forklare alting her, det er alt for stort, men det er der er mange rigtig gode redskaber til dig, som kan føle, at det kan være svært at komme videre, eller også generelt bare en god redskaber til, hvordan du skal formidle dig selv og blive mere bevidst om din egen personlighed i forhold til, hvad du gerne vil, hvordan du gerne vil udtrykke dig, hvordan det skal se ud, hvor ligger vi prismæssigt, hvor skal det sælges henne, hvem skal det være for, hvad er målgruppen, alle de der ting. Så derefter der begyndte jeg at lave en strukturplan og en handlingsplan, som hun kalder det, og hun laver de her gode workshops, hvor man både kan deltage rent fysisk, eller hvis man ikke kan deltage, så kan man få dem sendt ud online, så man kan høre dem, mens man går og laver nogle andre ting, hvilket også er rigtig effektivt, fordi så kommer ligesom ind på en anden måde i sin bevidsthed. Så jeg har valgt at gå på den her uddannelse, det er nu et år siden, eller det. Jeg startede i juli 2015, og hun har været en god mentor, jeg kunne e-mail med, eller skypet med, eller mødtes med, og fulgt hendes workbooks på nettet, hvor at jeg har blevet bedre til at finde ud af, hvor jeg gerne vil hen med min kunst. Og mine billeder er så blevet udstillet både i dansehallerne, og har arbejdet med dansere fra Det Kongelige Teater, og har lavet illustrationer for et dansefirma. Og de har købt mine illustrationer, så det ligesom har vokset sig, og har deltaget i markeder både i København, og Sjælland og Jylland. Og nu har jeg så besluttet mig, eller det gjorde jeg så i sidste år på det tidspunkt, at jeg ville søge ind på en designskole her i Jylland, så jeg flyttede og kom ind og flyttede til Jylland, og sagde mit fuldtidsjob op som pædagog. Og tingene har sådan udviklet sig derfra og taget sådan ret meget fart. Faktisk lige så snart, at jeg gav slip på pædagogjobbet, så var det ligesom, så fik jeg sådan en kæmpe skub og vind bagi, hvor at ligesom dørene åbnede sig i forhold til, hvor jeg søgte hen. Så kom der rigtig meget ja, og jeg kunne så mærke, at det her det var virkelig det rigtige, så længe jeg lyttede ligesom til hjertet og til det, jeg kunne mærke, var rigtigt af det, jeg tror på. Så det, jeg kan varmt anbefale Dorte Valboms kreativ uddannelse, og ikke mindst at møde med nogle enormt dygtige og dejlige og varme menneske, men også samtidig også professionel,
og virkelig giver en et kærligt spark i røven, fordi den eneste undskyldning, kan være en selv. Fordi man finder jo hele tiden på, hvorfor man ikke lige gør det, som vi går rundt, eller du går rundt og drømmer om. Og det er vigtigt, fordi vi har kun et liv, det her liv. Så det er vigtigt, at du gør, hvad du elsker. Og du er så privilegeret at bo i Danmark, hvor det faktisk rent er muligt at tage plads og gøre noget andet. Og hvis det ikke går, så kan man altid gå tilbage til 8-4 jobbet bagefter. Så jeg er bare rigtig glad for, at jeg har gået der, og det er en lang rejse, det er ikke sådan, at det er slut, og det er heller ikke sådan, at hun siger, at du skal gøre det og det og det. Du skal selv finde din vej i det, men der er nogle virkelig fantastiske redskaber, der gør dig bevidst om, hvordan du arbejder med dig selv og dine billeder, og hvordan du også husker at tage pauser, for det er også vigtigt, så man ikke er i det hele tiden. Men jeg ønsker dig held og lykke, og min hjemmeside er www.annagabriella.dk, eller du kan følge mig på Facebook, Art by Anna Gabriella. Held og lykke med det.